I den her udstilling har jeg prøvet at arbejde mere stedspecifikt, end jeg plejer, og tage udgangspunkt i det hus, som det her sted egentlig er, og ligesom prøvet at få nogle af de folk, der har været og haft et liv i huset, frem i de værker, jeg ligesom har produceret til stedet. Det, der møder en som det første, når man kommer og ser udstillingen ude på forpladsen, er de her 11 sokler med skulpturer på. Og dem har jeg så valgt ligesom at glasere i guld, fordi det er også det her lidt pompøse. Og for os at statuere noget magt og noget status. Jeg forestiller mig, hvis man havde det her sted dengang, så var det noget, man så kunne vise folk, at det havde man også. Og det var noget, der ligesom, det var det første folk, de så, når de kom op. Om Gammel Holtegaard tænker jeg, at det er et sted, som har meget historie, og hvor man tydeligt kan mærke, at der har været noget liv, før det blev det, som det er nu i dag. Og det er et sted, som spiller meget på det pompøse. Både med barokhaven og den måde, sådan hele huset er, når man kommer op til det. De personer og væsener, der optræder i udstillingen, er jo forskellige elementer og personer fra den tid. Så det er jo blandt andet hofnarrene, som har underholdt borgerskabet. Det er maskeballet, som har foregået her, da der har været fest. Det er spejlbillederne. Det er tjeneren, der render rundt med frugt på et fad og skal servicere de finere folk. Jeg har også lavet et bord med nogle urner på, som er de her hofnar. Jeg forestiller mig, der er døde, som der så kommer, hvor der kommer nye til. Og så har man gemt urnerne med deres billeder på, du ved. Og det er slangen, der jo også handler meget om begær og med ligesom Edens have med Adam og Eva, og det her med liv og død, og tro, at græsset er grønnere på den anden side, og alle de her forskellige elementer, som også har været virkelig spændende at lege med. At det har været rigtig spændende at prøve at sætte gamle genstande sammen med mine egne ting, og prøve at mixe det. Fordi hvis man godt vil arbejde lidt mere sådan scenografisk, så er det super fedt at tage nogle rekvisitter udefra, og så sætte det sammen med det. Så det har gjort rigtig meget egentlig. Altså, det har også gjort, at man har nemmere ved at skabe en historie lige pludselig, at man ligesom kan bruge de her ready-mades i forhold til en kjole, man kan lege, eller en mannequin, man kan låne, og så ligesom sætte sine ting fast på det, og give dem nye ansigter og give dem nye personligheder. Jamen, altså rum nummer 3 med de her trofæer, der hænger der jo på et andet, altså nogle menneskehoveder med gevir på. Og det er også med til måske at vise det der med, at mennesker og dyr egentlig går ret tæt op ad hinanden, at vi stammer fra dyrene eller stammer fra aberne. Og derfor så synes jeg, det har været sjovt at blande det. Og der er mange af mine malerier også, hvor det tit er på grænsen til at være menneske eller dyr. Det kan man også se med det ene hofnarbillede, der hænger med de 2 mennesker, at det ligner faktisk lidt et dyr, den ene, den der tager den i hånden. Og så igen, også med barokken, der er også noget magt og noget status over at vise det, at man har en stor trofævæg hængende. Du ved, det symboliserer et andet, man er et andet, man kan et andet. Det centrale rum i udstillingen er sådan en form for spejlsal, jeg har prøvet at skabe. De billeder eller spejle, der hænger på væggene, er en form for familiemedlemmer måske, der kigger på en. Derfor er de også hvide for at symbolisere det her lidt spøgelsesagtige. Og det er ligesom midten af udstillingen. Og det er også det med, at man ligesom går igennem noget, der er en masse liv, og så ser man så noget død lige pludselig, og så går man videre og ser noget mere liv i form af et lille galleri med alle de her maskedamer, som bestemt ikke er døde, som er godt i gang. Og det synes jeg også, fordi der er meget barokkens tid, både med, også tilbage fra stillhed med de her skelethoveder, der altid er malet på et billede med et råddent æble, og det der med, at ting forgår, og vi er her ikke for altid og sådan noget. Så derfor synes jeg, det har givet god mening at lave det egentlig. De 2 dukker, der sidder der ved spisebordet, har jeg jo så valgt at montere de her gevirer på, for at vise, at de har, at de fylder i rummet, og de har noget sådan, de har noget at skulle have sagt, der er noget power, der er noget fylde, eller sådan, Og så er der som sagt skelettet bagved, hvor døden ligesom lurer på en. På udstillingen Masquerade har Frederik Neblerød digtet sig ind i Gammel Holtegaards historie. Og den historie og den kultur, der ligger rundt om den her bygning. Han har lavet sig inspirere af stedet, som rent faktisk har været en repræsentationsbolig. Ikke? Det har været et sted, hvor man har skulle vise sig selv frem og iscenesætte sig selv med al den magt, man nu engang besad. Masken er gennemgående i hele udstillingen. Stort set alle figurer, vil jeg kalde dem, har masker på. Og Frederik har jo altid arbejdet med de her sager, væsener, som man kan ikke rigtig beslutte sig for, om de er dyr eller mennesker, og får sådan i virkeligheden lidt maskekarakter alle sammen. Frederik Neblerød arbejder meget impulsivt og ekspressivt, og han tager fat i de her finurlige væsener, som vi ikke rigtig kan placere.
Og på udstillingen har han arbejdet noget anderledes, men man kan sige, at den energi, som man kan mærke, at det tempo, som ligger i både hans keramikker og i hans malerier, har han jo fået overført også på scenografien her, på rekvisitterne. Frederik Neblerød har sat sig ind i husets historie, simpelthen, og har lavet sig inspirere af nogle af de ting, der er foregået her. Og et eksempel på en af Frederik Neblerøds scenarier eller tableauer her, er jo de to figurer, der sidder ved et langbord og spiser. Det forestiller en tafelsituation, og der kommer vi som publikum til at overvære. Nu ved vi ikke præcis, om det er en konge og en dronning, der sidder her. Det er sådan set også fuldstændig lige meget. Det er to fiktive personer. Men vi som publikum overværer i hvert fald et måltid. Det var sådan, at man i 1700-tallet kunne overvære måltider. Det hedder tafel. Man kunne overvære kongen og dronningen indtil måltider. Og man kunne overvære dronningen vågne op om morgenen, eller man kunne faktisk også overvære en fødsel af en dronning. Så der har været utrolig meget selviscenesættelse forbundet med hofkultur. Og det er nogle af de ting, som Frederik Neblerød tager fat i med udstillingen Masquerade. Udstillingen er jo på en måde en total installation med nogle scenografiske elementer, nogle rekvisitter, som kommer med nogle hentydninger. Det er jo ikke, fordi han prøver at skabe en illusion om, at vi er på et givet sted på et givet tidspunkt. Men det er mere nogle henvisninger, så alle de her rekvisitter fungerer som små hints om noget, der kunne have foregået her. Og så i den her totale installation indgår jo også alle hans malerier og keramikker som sådan enkelte dele af den samlede udstilling, eller den samlede installation. Udstillingen er jo meget dobbeltsidig. Vi har på den ene side tydeligvis en masse humor, og han læner sig op af satire og det absurde og grotesken. Og samtidig har vi den her uhygge, der ligger og lurer og er til stede stort set alle steder på udstillingen. Hvis jeg skal kommentere på Frederik Neblerøds univers, så vil jeg sige, at det er et universelt univers. Det er et univers, der binder mennesker sammen på tværs af tid, fordi det er store eksistentielle spørgsmål, der stilles. De handler i høj grad om liv og død, og hvad vil det sige at forbinde seksualitet, drift med netop døden, forgængeligheden og andre elementer, som egentlig optager os alle sammen, og som også samtidig jo binder os sammen som mennesker. Man kan sige, at kunst- og kulturhistorien er maskeraden jo noget, der går meget langt tilbage. Masker kender vi helt tilbage fra forhistorien. Eksempelvis så blev Odin kaldet for Grimnær, som betyder den maskeklædte eller sådan noget lignende. Så masker har altid spillet en stor rolle. I 1700-tallet får de en særlig betydning, fordi de bliver bundet sammen med hofkulturen. Og det er jo den, som er kendetegnet for Gammel Holtegaard og Gammel Holtegaards historie med Laurits de Thurah en mængde. Maskeraderne var jo kendetegnet ved, at man havde hofnaren med et element og et motiv, som går igen i flere af de værker, som vi ser i udstillingen. Vi kan næsten ikke gå ind i et af rummene uden at møde naren i en vis forstand. I det midterste rum med spejlene bliver vi måske endda ligefrem selv ført ind i hele spørgsmålet om, at vi selv er nar, når vi står og spejler os og gør det hver morgen velvidende, at vi ikke kan se vores egen forgængelighed fra dag til dag. Maskeradefesten havde jo den rolle, kan man sige, at man kunne få lov til at udleve nogle drifter, man ellers ikke ville kunne i et offentligt rum. Ved at være udklædt og tage en maske på, var man jo pludselig en anden identitet. Men det gjorde jo også, at man kunne netop få latteren med som et kollektiv, der forbandt mennesker på tværs af sociale skel. Og det vil sige, at det, som egentlig startede i en overklassekultur, blev også en offentlig kultur. Og ser vi på Frederik Neblerøds installation her i samråd med dialog med billederne osv., jamen så står vi i virkeligheden i det samme, vi kan sige, skopiske felt, som hele installationen er en del af. Det vil sige, at vi er et levende element, der selv går ind i en slags maskerade i det øjeblik, vi træder ind og ser udstillingen. Så er vi sådan set i en del af selve værket. Vi kan ikke forestille os det her værk uden beskueren som en deltager. Når jeg ser naren i Frederiks udstilling, så griber han jo fat i et meget centralt motiv, som vi også kender fra mange andre kunstnere. Surrealisterne eksempelvis, som skabte drømmeuniverser, kunne også bruge sådan nogle figurer, måske ikke lige
konkret narren, men nogle af de samme typer figurer. Hele Frederiks billedunivers trækker jo veksler på utrolig mange kunsthistoriske referencer. Hofnarren var jo en offentlig person i en vis forstand, som var en privatiseret figur alligevel. Hofnarren var købt på bestilling, kunne man sige, skulle komme med satiriske kommentarer til kongen, noget som offentligheden ikke kunne. Det var faktisk også sådan, at hofnarrene var de eneste, som måtte bruge bandeord, altså skældsord og dermed ukristelige ord, og derfor blev de også anset for at være en trussel mod kristendommen og statsmagten i virkeligheden. Og her skal vi så tænke, at narfiguren er som hofnar en ting senere, kan man sige. Jamen der bruger vi jo ordet i flæng i dag om mennesker, som vi synes agerer utilpasset i en samfundsstruktur. Og det var faktisk det, som de var ansat til i en meget, meget stram kultur. Så de afspejlede i høj grad en adgang til løssluppenhed, altså en medierende zone mellem dem, der var ulasteligt og det, der var klædeligt. Det første, jeg mødte, da jeg trådte ind i rummet allerførste gang og så alle spejlene, der hænger på væggene, det var jeg er blown back. Det er simpelthen en fuldstændig vild oplevelse at stå over for så mange spejle, og så erkende fra første færd, at der ikke er et spejl, hvor man ser sig selv, man ser den anden. Og det vil sige noget af det måske mest fremmede. De er alle sammen hvide som spøgelser, de reflekterer i en vis forstand døden, timeligheden, elementer, som der også går igennem hele Frederiks udstillingsprojekt. Man kan sige, at det næste, der slog mig, det var, at de var alle sammen i rokoko, eller barok indrammede, mimede barokrammer, fordi de er nemlig ikke barokke. De er rammer, der er meget senere, men som mimer barokkens spejl. Det vil sige, tidsligheden her, den swisher i alle zoner. Man tænker, her står vi i et barokrum, og hvis ikke vi skulle have fanget, at der er tale om døden, så ser vi den i det næste øjeblik, ved at der hænger et skelet over en himmelseng, hvor i der ligger en, som muligvis er død, og allerede er på vej til sin symbolske rejse til det hinsides. Når vi træder ind i det sidste gule rum i udstillingen, så er det første, vi ser et langbord, 2 personer placeret i hver sin ende af bordet, imellem sig en masse frugt. Herinde i det rum har vi 2 malerier. Det ene maleri viser 2 skeletter, der spejler nærmest dem, der sidder ved bordet, som spiser af al den frugt, der er imellem dem. Derudover hænger der 2 masker, gevier, trofæer, som man jo også kender fra 1700-tallet. Disse masker er ikke bare som de andre masker. De er sådan set dødens masker meget præsent. Man har altid brugt horn gennem hele kulturhistorien i shamanistiske religioner og andet, som det at træde over i en anden verden, så at sige at spille døden og forholdet mellem liv og død, naturens gang, naturens orden, det at vi slagter dyr for selv at overleve, men også sætter noget tilbage i verden igen. Alt det her, det kender vi igennem hele kulturhistorien. Det hornede er også blevet til det forbudte. Symbolet mod kristendommen. Satans tegn 666. Den ligger lige nede under hele det, vi går igennem. Og bevæger vi os ind igennem udstillingen på den måde, så møder vi maskerne. Vi er selv maskerede på forskellige måder. Maskeraden, men også de dyriske og de oprindelige shamanistiske naturreligioners brug af masker, som var så kendetegnet for surrealisterne og mange af de andre billedkunstnere, der er kommet op igennem det 20. og 21. århundrede, heriblandt Frederik Neblerød.